Vi har fanget en el! El! Dø! Nej, I må ikke dræbe min el, stop! Nej, det er Mikkel. Puha. Nej, puha. Det var ikke Mikkel, det var Mikkel. Au! Puhat! Au! Nå, men hej! Og velkommen til el! Prison! Prison? Ja. Inde i Judex' celle. Det her, det er min celle. Min ja, vi har lige nok alt weedet, så... Det kan jeg faktisk ikke godt se. Kan du se det? Nej, jeg kan ikke se noget. Jeg kan kun se min el herover. Den er ret ja. Nuttet. Der er nogen, der smadrer den her blok. Er der en, der står udenfor? Skal vi nakke dem? Ja. Kom. Vi går og nakke ham. Det er ham der. Det er ham! Han har nakket os tidligere. Åh. Oh. Efter ham. Starter hårdt ud. Ui, kylling. Sikke en gevinst. Vi deler goderne. Sådan der, så fik vi det gjort. Ja. Vi deler goderne. Nå, men de sidste par episoder fra begge os, de har jo ikke været så gode. Nej. Med hinanden. Og vi har faktisk opdaget noget, Judex. Ja. Ja, hvad er det, vi har opdaget, Emil? Du har stjålet noget fra os. Jamen, jeg skulle da også opdage, at I har stjålet. Nej. Jo, I har. Jeg har selv set det på jeres videoer. Vi gav dig en gave. Ja, jeg har også givet jer en gave her. Tak. Også til dig, Emil. Værsgo. Nu kommer der en Thijs. Ah! Hey, ja! Ah! Hey, du! Thijs! Gå med dig! Sådan. Ah. Okay, nå. Nu er vi kvit. Du reddede lige mit liv, og du gav mig en kylling. Eller hvad? Ja, og her. Ja. Jeg giver bare sådan... Ja. Okay, så hvad skal vi sige? Der er ingen, der står i gæld til hinanden, og vi har stjålet for hinanden. Det kan vi jo... det kan jo ikke fortsætte, det her. Nej, vi bliver nødt til sådan at... Det var enig om. Vi bare uddeler kylling og alt muligt. Så bare kaster mad til hinanden. Men det kan jo ikke fortsætte, at vi løber rundt og stjæler fra hinanden sådan her. Nej. Det bliver vi jo nødt til at lave en ende på. Så jeg giver dig noget melon. Men det er jo ikke nok. En til. Vi kommer nærmere. Sådan der. Okay, fint, det er nok. Er det så en aftale, vi stjæler ikke mere fra hinanden? Ja. Super. Ja. Okay. Så skal vi lige holde lige give hånd her. Emil, dig først. Og Mikkel her. Sådan super. Der. Det var nogle hårde håndtegn. Du stjæler heller ikke fra mig, vel? Nej, du gav ikke hånd lige der, Mikkel. Sådan giver man hånd. Det er sådan en ordentlig brofist bare. Nu ramte jeg dig så næsten i hovedet, men det siger vi ikke til nogen. Nej. Men nu kommer Alien. Han er. Har I bare lavet døren stå åben? Er min el løbet ud? Hvor kunne I? Der løber en forvirret el rundt i prison nu. Åh nej, han har endda stjålet din pickaxe. Ja, vi må lige give ham her politibetjenten lidt mad. Ja, jeg giver ham en pickaxe. Ja, det er en god ting. Så kommer han ikke efter os. Jeg giver ham det, han selv er. Åh. En kylling. Det er faktisk ret ondt, Emil. Nu skal du gå over og sige undskyld. Ja. Der bliver bygget herovre, kan vi se i hvert fald. Mm. Og så får du jo nogle flere naboer, Judex. Gør jeg det? Ja. Okay. Ja. Det bliver hyggeligt. Men det bliver i hvert fald ikke os. Nej, det er rigtigt nok. Fordi hvad er det, I nemlig har fået? Noget, som du ikke har fået. Noget, som jeg aldrig nogensinde vil få. Jo, bare vent, ikke også? Ej, jeg gider ikke at stå over et hjørne med min el. Vi har nemlig fået en VIP-celle. Mm-hmm. Og Judith kan ikke komme ind i den, så det er jo bare win-win for os alle. Eller? Ja. Eller noget. Ja, så er jeg i hvert fald sikker på, at jeg ikke stjæler noget. Hvilket jeg selvfølgelig gør i forvejen. Nej, fordi vi har nemlig vores gamle celle, og der må du komme ind og stjæle alt det, du vil. Nå, ja, det er rigtigt nok. Skal vi ikke bare gøre det så? Jo, skal vi alle sammen løbe ind og stjæle? Jeg mener, kig på det. Ja. Okay. Så skal Alien med ind? Ja. Hele bundet kan komme med ind. Så, kom så, drenge og piger. Kom så. Så er der party. Yay, og Judith har allerede taget noget gulvet, så det er jo bare... Ja, jeg snubbede, jeg skulle. Nej, det var ikke med. Det var ikke med vilje. Hov, nu kan vi ikke komme hernede. Hvad sker der, hvis man slår på en politibetjent?
Så bliver han ked af det. Ja. Yeah. Du må hellere give ham noget melon så. Nu kan vi ikke komme hernede. Hmm. Kan man ikke lige lave noget parkour? Nej. Jo, prøv igen. Så er det mig, Emil. Så er det mig, Emil. Ja. Kan vi stjæle? Så er det mig. Det bliver ikke fyldt op igen. Ja. Godt, det der tegn. Hej. Hej med dig. Ikke noget. Har vi sagt, du må stjæle? Jeg har ikke taget noget. Hvad forestiller du dig, hva'? Ikke noget. Emil, hvorfor har jeg ikke fået tilladelse til at tage det her? Nå. Men ja, I er jo flyttet ud af jeres gamle celle. Ja. Det er I nemlig. Og vi har sådan en her til dig. Og hvad skal det gøre godt for? Det ved jeg ikke, det kan du bruge i din lille celle. Men, er det her en lille celle, eller hvad siger du? Ja. Okay, den kan stå der. Ja. Og den kan stå der. Og så kan vi lægge noget melon om på. Ja. Og. Bum, smukt. Nå, men skal vi løbe over og tage et kig på jeres nye... Ja. Nå, men skal jeg så bare sidde og beundre jer herudefra? Det må du gerne, kan. Altså der er sådan en fin lille hopper der, som du kan smide alt dit skrald i, så... Ja, okay. Og til skrælde, skal lige... det her skilt, der står herude. Ja, hvis man læser det, så er man for tæt på, Mikkel, så jeg løber herovre. Vi har fået en vagtstik. Det er lige 2 sekunder. Jurex, du smutter herfra. Au! Jamen, jeg var jo allerede på vej væk. Nå, men i hvert fald... Jurex, du kan nok ikke se det, men... Vi har jo noget. Fået en VVS-mand på besøg og fået fikset lyset, så... Der sidder sådan en tænd-sluk-knap her, som kan slukke og tænde lyset. Så det er jo perfekt. 2 hours later. Så vi lige kan gå ned i spillehallen og... Fyre den af. Hvor du nu så hen er. Jeg er nede i spillehallen! Nå, super. Vi går. Gæt, hvem jeg har mødt. Hvem har du mødt? Ham her. Halløj, min ven. Halløj, min ven. Han har noget læder. Skal vi spille? Ja, lad os spille. Jurex, jeg har noget til dig her. Kom hvis du lige går hen i hjørnet her. Jeg kommer herover. Og så crouch. Jeg croucher. Og så går vi herover. Og så siger vi. Og så zoomer vi ind på ham og siger, hvad er det for en kylling? Hvad for noget? Okay, jeg er bare bange for, at ham der Tejsemand der, han tager på letten. Ja, det kan jeg forstå. Kast den sådan bag ved dem her. Bag okay. ved et eller andet. Jeg fik den. Yay. Yes. Okay. Smukt. Okay. Er vi klar? Ja, ja. Til at prøve lykken? Er vi klar? Fart. Nu. Boom. Ja. Ej, jern. Ej, jeg fik emerald. Yay. Gjorde du det? Yay. Det er bare så snyd. Emerald. Woohoo. Jeg har fået cobblestone. Jeg vil gerne lige demonstrere et kæmpe forsøg på dig. Ja. Som er livsfarligt. Er det livsfarligt? Død eller liv for mig. Mhm. I er bare tilskuere. Så hvis I følger med mig, så... Ja, okay. Okay, er vi klar? Ja, jeg er ready. Er den efter mig? Hva? Nej. Nej. Okay, vi prøver igen. Hvem slår? Ah, hjælp! Ah! Ja, nej, han slår din elg ihjel. Slår han din elg ihjel? Hvem våger at dræbe min elg? Så kører Mikkel derudad. Pas på! Og mere så vi ikke til ham. Og så forsvandt den vagtbot. Det var faktisk et rigtig smukt eksperiment. Tak. Men hvad var det helt præcis, det gik ud på? Okay, er I klar? Ja. Okay, hvilken vej skal jeg løbe? Skal du den her vej, ikke? Ja. Go! Kom, så! Au! Nej! Drenge, nu er sagen jo den, at at I har jo ikke særlig mange penge, vel? Nej. Nej, og jeg har jo masser af penge. Og I har jo masser af brød. Ja. Og jeg har næsten ikke noget brød. Ved du hvad, Mikkel? Jeg synes, vi skal lave en sød gave til Jurex. Ja. Men værsgo. Nej, men... Nej, vi laver selvfølgelig noget dejligt grovbrød til dig. Ja. Men jeg vil have franskbrød. Så laver vi hvidt dejligt franskbrød. Serveret på et sølvfad. Med syltetøj på. Det får du også, Jurex. Men du må bare ikke se det, okay? Så
Så vi ses, ikke? Ja, okay. Hvornår får jeg den så? Hvornår, Emil? Hvad er det, I laver? Vi visker lige til hinanden, ikke godt, Judix? Det ligner lidt, at de står og kysser. Ej, nej. Au. Judix, hjælp! Jamen, du bliver jo overfaldet. Ja. Au. Nu har vi morgen til vagtbotten igen. Og jeg fik en masse ting. Og jeg fik... Øj, jeg fik meget kylling der. Jeg elsker kylling. Det kan jeg godt forstå. Nå, men jeg synes altså, at I skal holde det der til jer selv, det der kysseri der. Og så tror jeg bare, jeg smutter over i træfarmen, over til Bob Marley, min gode ven, og hygger derover. Det gør ja. Du bare, Judik. Så henter vi gaven til dig. Okay, men så må vi vel ses på et andet tidspunkt. Ja, vi ses. Hej. Vi smutter også. Ja, jeg smutter også. Hej. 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 Uha, hvad Bobby, får vi også lige en joint her? Uha, yes, det er nice det her. Nå, men Bobby, hvad var det vi skulle snakke om, du? Ja, vi skulle drøfte nogle begivenheder. Hvad har du at sige i dag til mig? Har du noget spændende, der er sket for dig i løbet af de sidste par uger? Nej, okay. Nå, nu skal du høre noget meget, meget spændende, jeg har været ude for. Jeg har nemlig snakket med trierne. Ja. Og hvad jeg har snakket med dem om, spørger du nok. Ja, jamen jeg har jo drøftet en lille tanke om, at jeg gerne ville slutte fred med dem. Og at vi ikke skulle gå rundt og stjæle. Men må nu det holder. Så når først, at jeg får lov til at komme ind i deres VIP-celle, ja, så kan det være, der sker slemme ting. Men det tør jeg ikke at røbe noget for endnu. Jeg har ikke sagt noget. Vel, Bobby? Jeg har ikke sagt noget overhovedet. Nej. Men de har simpelthen fået den her VIP-celle, ved du nok. Du ved jo ret meget om prison. Men ja, de har simpelthen taget over for den mand, de hjælp, som er rykket op i A. Så, ja. De har fået den. Og de er altså villige til at lukke mig ind, hvis de lige, de skal bare lige have lidt tid til det. Så jeg må vel bare vente, og så slår jeg til. Kabung, siger de, og så går det ned for dem. Ja, det kan jeg lige love for. Men Bobby, du må gerne få resten af min joint, jeg skal nemlig til at smutte nu. Så her, værsgo. Og så smutter jeg. Vi ses, Bobby. Vi ses. Jeg smutter hjem nu. Hej hej. Det er dejligt at være hjemme igen. Nå, men hej og velkommen. Det er nok lidt sent i episoden at sige velkommen, men jeg fik vist ikke rigtig sådan sagt ordentligt velkommen. Men i hvert fald velkommen til endnu et afsnit af Prison. Den her episode den starter meget mærkeligt ud. Det ved jeg. Det er i hvert fald meget anderledes, end hvad sådan de plejer at lave. Men jeg tænkte, vi skulle prøve noget andet. Så nu har vi optaget lidt sammen med trierne. Vent. Hvad? Hvad? Hvad laver de her? Hvad? Nej. Det er farligt det her. Aha. Nej, hvorfor kommer han med? Nu bliver det bliver mas det her. Så. De begår bare mor inde i min egen celle. Nej, det er så slemt, som det kan blive, det her. Nå, hvad laver de? Hvad må de lave? De står bare og snakker til hinanden. De står og visker. De planlægger vel ikke at dræbe mig, gør de? Eller så går de ned og stjæler igen. 20 knægte! De laver simpelthen en fælde. Tror jeg. Ja, okay, jeg skal nok... Ja, jeg går. Jeg må ikke kigge. Vi ses. I må hygge jer. Jeg går ud til Jytte. Hvad så, Jytte? Nå, men vi smutter lige over til dem, og så kigger vi lidt på deres sager. Okay, jeg er nu herover, og der er en mand her. Han har set os.
Se, nu har vi begge to begået et mor i hver vores selv, ikke? Så det er fint nok, det er fint nok. Der skete ikke noget. Bare et lille uheld, ikke? Det er jo helt fint. Det er jo ikke det store. De har ikke en skid. Hvad med her? Nope, ikke en skid. Og hvad er det her? Okay. Øbøv, de har simpelthen ikke noget, vi kan stjæle. Udover den her spand. Og måske det her. Ja. Det kan vi måske godt lige snuppe. Ah, så er vi næsten over ved Mikkel, vores base. Vi skal se det nu, ikke? Han kommer nu. Åh. Judex. Hej. Det var egentlig meningen, at vi skulle gøre det her lige om lidt, men vi har noget, vi gerne vil vise til dig. Okay. Kan du huske det, vi sagde tidligere i dag? Ja. Okay. Det at vi ikke skulle stjæle nogensinde igen, for det har jeg i hvert fald ikke gjort. Nej. Det har vi heller ikke. Nej. Okay, ja. Ja, hvad så? Mikkel, skal vi bare vise det, eller hvad, Mikkel, var? Ja. Okay. Er det hernede? Det er bare, ja, det var hernede. Ja. Det er lige der. Ja. Kan man komme ind til det? Åbn gaven. Jeg har åbnet nu. Jo, der står T. Brød. Pickaxe. Jamen, der er... Jeg forstår den ikke. Det er rigtigt. Det gør jeg heller ikke. Nej. Men tak! Det var så lidt. Tak for brødet, drenge. Det var så lidt. Ja. Nej. Ja. Nu sjæler vi aldrig mere fra hinanden. Nej, aldrig nogensinde igen. Nej, kun lidt. Det gør vi ikke. Eller... Ja. Vi stjæler aldrig igen. Nej. Nej. Sådan der. Nå, just. Ja, okay. Værsgo, du. Jeg vælger. Nå. Jamen, ja. Prøv lige at komme med et læder til mig. Her, værsgo. Tak skal du have. Nej! Nej, ikke noget. Ja, nej. Jeg Mikkel, skynd dig ud. Jeg går, Mark. Mikkel, løb. Nej. Løb. Nå, Judex, hvad laver vi herinde? Ja, vi kom vist til at blive lidt aggressiv. Ja, nu står vi her og kan kigge ud i trammer i stedet for. Ja, det må man sige. Det er ikke så godt. Hvad kan vi så lære af det, drenge? Vi skal bare være venner igen, vi skal. Det bliver vi nødt til. Skal vi give hånd på det? Eller være med at stjæle og sådan noget. Ja, det må vi hellere lade være med. Men, men skal vi give hånd på, at vi ikke stjæler, og at vi ikke bliver aggressive nogensinde igen? Ja. Okay, jeg kan ikke se, at vi går herover. Sådan der. Nu giver vi hånd, ikke også, drenge? Ja, godt. Her. Så giver vi hånd. Sådan. Godt nok. Og en god krammer. Jeg kan næsten ikke se noget. Næh. Men skal vi bare... skal vi sige, det var det? Det må vi hellere. Så, ja. Så må vi se, hvordan det går i næste episode, om vi kan opføre os ordentligt, eller hvad ved du finder på. Ja. Ja. Tusind tak, fordi I gad se med. Ja! Jeg ud. Nej, vi nu vi har en. Nej! Jeg er på fri fod. Vi ses alle sammen. Hej.